vinden. Når vinden blæser celler af min hud, blødes hjerte. Og når jeg ligger i min grav, ser jeg bedre mine rødder. Ja, for mange er festugen jo festugen. Der er nogen, der ikke kan fordrage det, og der er faktisk folk, har jeg hørt, der rejser væk i det nu. Arena i andre skuer. Men nej, det kan man ikke. Altså, ja, de vil alle komme ud i stik med en ord i sidste ende. Det er rigtigt. Det var også ham, der faldt på, hvis det er sundt at arbejde. Var det dig? Det var mig. Nå, det er Jacob, der lavede mig. Det var jeg, der vi lavede. Jeg lavede, da man forkerte til vand. Det var kartofferne til sidste uge. Lige her. Det er mørkt ud til resten. Det er faktisk arbejder helt langt, ja. Det. Højt i vejret og slå ind, og så fandt jeg rundt. Nå, nej, det var ikke.